Goddag alle sammen. I dag er temaet altså Mr. Beast. Den 25-årige Jimmy fra USA har altså lanceret for en del tid siden chokolader, som jeg egentlig tænker, vi skal prøve at smage på i dag. Og så tænker du, hvem er Mr. Beast, eller ham Jimmy der? Jo, han er verdens mest kendte YouTuber. Han har 236 millioner subscribers på YouTube. Ja, godt nok vildt. Alene af den grund, så ligger han faktisk i toppen. Han er nummer 1 med flest subscribers i hele verden. Så til en pris på 38 kroner per plade, så er det eddermame også betalt. Og derfor vil jeg heller ikke lade vente mere. Lad os få smagt på dem. Vi starter med Mr. Beast originale chokolade. Og så man skriver der, only 4 ingredients. Og så det er altså en 60 grams plade. Så der er altså ikke meget chokolade for pengene. Lad os prøve. Den mørke, originalen, den er okay. Har også. Jeg er ikke typen, der er sådan mega god til mørk chokolade. Så jeg tror, om det er den ene eller om det er den anden, der har lavet den, fuldstændig ligegyldigt. Så er spørgsmålet, om man skal gå i en helt anden boldgade, og manglen på mælk og sukker, så tror jeg måske, man får det herovre i mælkemodellen, altså mælkechokoladen. Den er så med 5 ingredienser. Det giver god nok mening, hvis der så er tilsat mælk. Så giver det lige den 5. ingrediens frem for den mørke. Men lad os prøve. Og der er lige sådan en brik her, man kan brække af, hvor der står share. Altså, at den vil vi gerne dele ud til et andre. Men i det her tilfælde, der spiser den selv. Så der er altså ingen tvivl om, hvad for en der er min favorit indtil videre. Og det er mælkechokoladen, men det er det generelt. Der er det bare min yndlingschokolade. Så har vi These Nuts, eller Crunch Bar'en tilbage. Og tænker vi starter med Crunch Bar'en. Mens vi lige åbner her, så kan du jo roligt gå ned i kommentarfeltet og så lige skrive, hvad for en der er din yndlings. Hvis du altså har smagt det, ellers så lige smid et like på videoen. Crunch Bar. Det er altså med mælkechokolade. Og det kunne godt gå hen og blive til min favorit. Mælkechokoladen alene, den er fin nok, men generelt i chokolade, så ligesom om der mangler et eller andet. Så Crunch Bar'en, det bliver helt sikkert min favorit indtil videre. 3 ud af 4. Nu tager vi hul på den sidste plade. Og det er altså These Nuts. Det er en mælkechokolade med peanut butter. Og peanut butter, det er altså rimelig brugt i USA. Så det er måske heller ikke så mærkeligt, at han har lavet en chokolade med peanut butter. Igen brækker chokoladen af op i toppen, hvor der står share. Det er sådan et lille stykke, så det passer fint i starten til lige at dele. Lad os prøve. Der er altså ikke noget indeni. Det er ren chokolade, men med tilsat smag af peanut butter. Og der må jeg bare sige, at det bliver ikke min favorit. Men jeg er heller ikke til peanut butter generelt. Så er det så underligt endda. Vi har altså en vinder. Mr. Beast Crunch Bar. Det er min favorit. Skriv i kommentarfeltet, hvad for en der er din favorit. Og så vil jeg sige tak fordi I så med. Husk at subscribe, husk at like, husk at dislike, hvad end du føler for. Dertil vil jeg bare sige, vi ses i næste video.